Hej alle sammen, i dag der vil jeg gerne lave for min kopsalve. Så vi starter ud med en høj ting, den nemmeste starter ud med. Okay, gør sådan noget. Jeg viser faktisk lidt andet til. En kopsalve. Okay, jeg tager sådan her to gange. Så. Og så flyt den sådan her. Tak her. Tag den her. Få den op til at røre sådan her. Og sådan her. Og så tager jeg hurtigt og skifter jeres hænder sådan her. Og så får jeg væk. Og stiller den. Jeg skal huske, at jeg skal kun gøre sådan her. Og så I skal jo. Husk at fej væk. Den øverste skal fx være. Tag lidt sukker. Og her. Så lige løgn her. Undskyld. Så skal man fejle noget væk. Okay, tag den igen. Igen. Prøv med noget, der er lidt kortere. Noget, der rasler. Så prøver vi med den her. Det kan både være noget, der er sådan meget tungt som den her, og meget let som den her. Så kan jeg fx til sådan her. Den er meget tung også. I kan faktisk rigtig godt, at det er med Alice. I kan så skøre den med den her lille ting. Og I kan gøre det med en saks, hvis I har det. Det er faktisk godt. Og hvis I har en blyant i skolen. Eller jeg kan stille den på langs. Så jeg overhovedet kan det. Ja. Og så en normal kop. Ikke en glas. Jeg kan også gøre det med den her. Ja, men den holder ikke ordentligt her. Så kan vi tage til den her. Den er også god til det. Jeg har også den her. Nu skal jeg se, hvor hårdt jeg kan gøre det. Okay, jeg ser fast ud, jeg bliver vild. Jeg skal se. Okay,
YOLO!